Hej alle sammen, hej. Igen med min lillebror. Og vi vil gerne lave en lille slåsvideo-agtig. For at se, hvem der er bedst. Hvem I synes, der er bedst. Og det er bare for sjov. Men vi havde bare lyst til at lave den, fordi at han vil gerne lave den. Ja. Så lad os bare komme i gang. Så, nu går vi i gang. Ja. Er I klar? Og I siger bare derhjemme 3, 2, 1. Sugar mode. Speedy mode. Vi skal stå lidt mere på midten, ellers kan det ikke se os. Okay, lad os gøre det. Big Bob. Hvad sagde du? Speed mode. Kan du skære det, hva'? Nå, er det ikke så godt, hva'? Se, det blev sgu lige flæk, hva'? Nej. Skal lige flækkes. Big Bob. Big Bob. Fandme irriterende. Så kommer lige sådan her. Så lige knæ op i en hage. Og for satan. Kraft, mig godt i dag, ikke? Det skal jeg være med. Jeg er ret nu, når jeg griner. Og folkens, eller jeg derude, vi skal lige se noget sjovt. Prøv at komme her. Alle prøv at gøre det der. Vi gør det i slow motion. Sådan. Ej, vi slår lidt længere ud. Sådan. Er I klar? Man gør sådan her. Sådan der. Og så falder man med hovedet ned i trampolinen. Perfekt trick. Okay. Lad os lige se, hvor lang tid vi har filmet. Okay, vi filmer lidt mere. Sige 1 minut mere. Ja. Okay, når den er 4 minutter. Ja. Godt. Okay. Det var Flere kommer ikke. så havde vi også et Rigtig sjovt trick. Og nu er 4 minutter, men vi skal lige vise det trick. ja. Det er der, hvor vi begge to faldt bagom. Ja. Vi står lige her. Så gør man sådan Så tog vi hinanden sådan her, og så gjorde vi sådan der. Og bare faldt begge to bagom. Okay. Men vi slutter videoen her. Okay. Der er noget specielt. Vi vil gerne have jer, hvis I har lyst, til ned i kommentarerne og skrive 1, hvis jeg var bedst, og 2, hvis han er bedst. Ja.
Og så kigger vi, og sådan efter et stykke tid, Lige se hans bryster. så kigger vi efter et stykke tid, og kigger, hvor mange der har stemt på mig, og hvor mange, Der og så på mig. samler vi sammen. Og vi håber, det bliver mig, ikke? Nej, vi gør Jo, vi ikke. jo, Nej, det er mig, det er mig. Nej. Men Okay, husk at like, subscribe, og meget gerne lægge en kommentar, hvor I skriver 1 eller 2. ja. Så ses vi bare i den næste video. Hej. Hej.